Hey. Vi har om potensfunktionen, og til at starte med, så kan I se, at forskriften lyder y er lige b gange x opløftet i a. Og så er vi blevet bedt om først at forklare, hvad b og a angiver. Og starte med b, og i modsætning til lineære og eksponentielle funktioner, så angiver b y-værdien, når x er lige 1. Det vil sige, hvor den skærer på aksen her, når man ser x lige 1 og sætter en lige akse. Fordi i modsætning til eksponentiel og lineær, hvor det er, hvor den skærer i x lige 0. Så ja. Og nu vil jeg så forklare, hvad a er i potensfunktionen. Og a, det afgør grafens hældning. Og a, det kan være forskellige ting. Hvis a er lige 0, så vil funktionen være konstant, og funktionen vil altså så bare hedde y er lige b, og det vil bare være en lige linje. Hvis a er større end 0, vil grafen være voksende, og den vil gradvist blive stejlere og stejlere. Hvis a er lige 1, vil funktionen være en ret linje med hældning b. Hvis a er mellem 0 til 1, vil funktionen den også være voksende, men den vil til gengæld flade mere og mere ud. Og hvis til sidst a er mindre end 0, så vil funktionen, eller grafen, den vil starte højt oppe, og så vil den ligesom ligge sig mere og mere ned langs x-aksen. Okay, vi skal nu finde ud af, hvordan vi kan bestemme forskriften for en potensfunktion, når vi har fået givet to punktsæt, x1, y1 og x2 og y2, og det vi skal gøre er, at vi finder a, og det er der noget, at det i funktionen. Yes. Så vi har altså to funktioner. Vi har y1 er lige b gange x1 i a, og vi har y2 er lige b gange x2 i a. Og det første, det gør, det er, at jeg dividerer de to med hinanden. De to ligninger. Sådan der. Det vil altså sige, at det er lige b gange x2 i a'ene over b gange x1 i a'ene. Okay? Og derved altså b, de går dermed ud med hinanden. Og så har vi y2 over y1 er lige x2 i a'ene over x1 i a'ene. Og det er så her, vi går ind og bruger den her potensregel, der er her, som altså siger, hvis det er a i r, det er b i r, så bliver det parentes a over b i r. Ergo, det her, det bliver parentes x2 over x1 i a'ene. Herefter så benytter vi os af logaritmen, regnereglen, i det vi så siger, at ln til y2 over y1 er altså det samme som ln til x2 over x1 i a. Og det så her, så benytter vi os af en logaritmeregel herover, som siger, at når ln af a er opløftet i x, så er det det samme som x gange ln til a. Ergo, det kan vi benytte her, så det altså hedder ln til y2 over y1 er lige a gange ln til x2 over x1. Og her til sidst, så er det bare om at isolere a. Og vi kan isolere a ved at dividere med ln til x2 over x1 på begge sider. Så resultatet bliver altså ln til y2 over y1 over ln til x2 over x1. Så har vi fundet a. Nu vil vi gerne bevise sætningen. Differentialkoefficienten er en potens. Og vi starter med det her. Vi har altså fx,
er lige med x i ente, og hvis vi differentierer det, så får vi altså det her. Og det er det, vi så skal bevise. Og vi vil gerne gå igennem 3 forskellige scenarier med 3 forskellige tal, 1, 2 og 3. Vi vil så prøve at se, om vi kan skabe en form for mønster. Og grunden til, at vi ikke bruger 0, det er fordi, at det har vi ligesom allerede her. Nu starter vi med første tilfælde, hvor n er lige med 1, og vi siger derfor, fx er lige med x i første. Når vi differentierer det, så skulle det meget gerne give dette. Og det er hvad vi vil nu bevise. Ja, og som jeg sagde, vil vi gerne bevise, at n er lige 1. Og hvis vi har her vores, vi vil gerne have, at vores differentialkoefficient skal blive 1. Så vi starter med at sige delta y over delta x. Og så får vi så den her ligning, som hedder fx gange delta x, eller plus delta x, og så slut minus f af x over delta x. Og hvis vi så, det er så en kvadratsætning, hvis vi udregner den, så giver det det her, delta x plus delta x minus delta x, og så kan vi så se, at de her to, de er ud med hinanden, og det her, derfor bliver bare det samme. Så kommer vi her nu, x'erne er ud med hinanden, og så får vi altså delta x over delta x, og det giver altså bare 1. Og vi har derfor bevist, at vores differentialkoefficient er 1. Nu kommer vi så til vores andet tilfælde, hvor vi bruger n er lige med 2, altså x i anden. Og hvis vi så differentierer det, så får vi altså f mærke x er lige med 2 gange x i første er lige med 2x. Det skal vi nu bevise. Og nu til vores andet forsøg, hvor n er lige med 2. Vi bruger igen 60-reglen, og vi starter altså med, vi har vores differentialkoefficient. Vi kommer herover. Alt det, der står imellem parenteserne, det sætter vi ind i, x's plads, som jeg viste jer i forrige video. Og hvis vi gør det, så får vi altså den her sætning. Og det er selvfølgelig en kvadratsætning, som vi kan se her. Og en hurtig gennemgang af den, så får vi det her. Som I kan se, det tager god tid. Og hvis vi så går videre, så ender vi altså tilbage med delta x plus 2x. Og vi har så de her to, og vores differentialkoefficient, den går altså mod 2x, og delta x går imod 0. Så den forsvinder, og så har vi altså kun 2x tilbage, og det vil sige, at n er lige med 2x. Og nu til tredje tilfælde. Her der er n er lige med 3, så vi siger f af x er lige med x i tredje. Og hvis vi differentierer det, så giver det f mærke x er lige med 3 i anden. Vi bruger endnu en gang 60-reglen. Vi har stadig vores differentialkoefficient her. Og alt det her sætter vi ind på x's plads. Så vi får altså her parentes x plus delta x i tredje minus x i tredje over delta x. Og det er så også en kvadratsætning. Hvis vi udregner den, så får vi så her, det vil så sige, at den er altid med vej. 3x i anden plus 3x delta x plus delta x i anden. Og ligesom forrige gang, så lidt nyt tilfælde, men differentialkoefficienten er altså mod 3x i anden, og delta x går mod 0. Så det vil sige, at vi har bare tilbage 3x i anden. Så det vil så sige, at vi har haft de 3 tilfælde her, og vi har alle bevist, at samme plan gælder for alle tilfælde. Altså n er lige med 1, n er lige med 2, og n er lige med 3. Ja, og nu går vi videre til et nyt emne, differentialregning. Og vi vil først redegøre for tangentens ligning. Tangentens ligning kender vi jo alle sammen. Den hedder y lige med f mærke x0, parentes x minus x0 plus f x0. Og jeg tegner en skitse her. Tangenten, det er jo en ret linje, der tangerer et bestemt punkt på grafen. Det er den blå her, jeg har tegnet. Og
da vi jo kender, vi skal finde hældningen for lige det her punkt, og den vil jo være det samme som den her linje, som tangenten. Og der tangenten er en ret linje. Vi kender jo formlen for at finde hældningskoefficienten i en ret linje. Den hedder jo A, er lig med y2 minus y1 over x2 minus x1. Og vi har jo nogle tal her, som vi faktisk kan sætte ind i ligningen. Hvis vi lige tegner herfra, så får vi altså her et x. Det er jo, vi skal jo kende 2 punkter på den rette linje, for at kunne sætte ind. Her får vi y. Så har vi altså vores y2 her, og vores y1 her. Der kan vi så skrive y minus f parentes x 0. Og det er jo så over vores x2 her, som er x, minus vores x1, som er x 0. Og da a det er det samme som f mærke x, fordi at a er hældningen for den rette linje, men også er hældningen lige i tangentens punkt, så kan vi altså sige f mærke x er lige dette. Og nu så er det jo sådan set bare at omskrive den lidt. Så det vi gør, det er at vi trækker x minus x0 fra på begge sider. Nej, det passer ikke. Undskyld. Vi ganger selvfølgelig med det på begge sider. Sådan så at vi får f mærke x minus x0 er lig y minus f x0. Og så er det jo så bare at isolere y til sidst. Og så kan vi jo se, at hvis vi kommer herover, så siger vi plus. Vi vælger at skrive y her i stedet for, så vi kan få den samme ligning, som vi har skrevet op i toppen. Så vi siger y er lige med f mærke x0. Så også det sådan her, min fejl. Parentes x minus x0 plus f med x0, og dermed så har vi altså redegjort for tangentligningen og hvordan man kommer frem til det. Og nu vil vi snakke lidt om redegørelse for monotoniforhold. Den måde man finder monotoniforholdene, det er først at sætte sin ligning, så siger man f mærke x, er lige 0. Og på den her måde, der finder man altså ud af, hvor hældningen den er 0, hvor tangentens hældning er 0, det vil altså sige, hvor at linjen den er ret. Den er vandret, hedder det selvfølgelig. Her har vi et eksempel. Der kan vi jo se på den her, at her, hvis jeg lige tager den blå tus, bare for illustrationens skyld, her og her, der vil f mærke x være lige 0, hældningen vil være 0, fordi at linjerne, tangenten, den vil altså være vandret her. Og man kan finde ud af, hvordan grafen går, uden rent faktisk at kunne se grafen for sig, ved, at hvis vi siger de her værdier, hvis vi siger at det her det er minus 1, og vi siger at selvfølgelig x er lige minus 1 her, og x er lige 1 her, så kan man sige, okay, hvis jeg tager alt fra minus 1 og nedad, lad os sige minus 3, der kan jeg altså se, hvis vi sætter den ind i vores ligning, x er lige minus 3, at her, der vil vi få et resultat, hvor at grafen er, hvor det er et positivt resultat, da grafen den er opadgående. Omvendt, så vil vi se, hvis vi tager en værdi mellem minus 1 og mellem 1, så vil grafen være, så vil vores værdi være negativ, da grafen den er nedadgående. Og igen, hvis vi tager en værdi, der er højere end 1, så vil grafen være opadgående igen. I sådan et her tilfælde, der vil der altså være lokal minimum og lokal maxima, eller maksimum og maxima. Og herover det er en lidt anden type. Det er det, man kalder en vandret vendetangent. Og der kan I jo se, den skarpe seer kan se, at der ikke er nogen steder, hvor hældningen den er negativ. Deraf vandret vendetangent. Den er positiv her, og så her er den vandret, og så er den positiv igen. Så hvis vi skulle sætte nogle tal på,
så vil det være nogle tegn på. Her vil den hedde plus, plus, fordi den går opad. Så vil den hedde minus, minus, fordi den går nedad. Og så vil den hedde plus, plus igen, fordi den igen bliver opadgående. Men her, der vil den jo ikke være minus nogen steder, så der kalder vi den plus, plus, 0. Den er, hældningen er jo 0. Og så igen vil den være opadgående. Og det kan man altså også finde ud af. Der kan du se, hvor den er vandret, og så kan du ved at sige f mærke x er lige 0, og så kan man bagefter finde eksempler. Og så kan du se, at punkterne her, de vil altså være de samme, de vil også være 0, og dermed en vandret vælgetangent.